Det var jo en hel flaske. Nej, nej, ikke, ikke, flaske, ikke en omgang. Men hey, hey, hey. Mille var jo ikke den eneste, der lavede crazy stunts på sweeperen. Vi havde også nogle svenske og nogle norske, ja, kan vi bare kalde dem vores fjeldopper kompisar, som også gik rimelig meget amok. Flot, min dreng. Og nej, der røg hun. Så er der dobbelt op. Nej, hvor er det dumt, mand. Skal vi sige fire til? Der er det er det, man kan have mavebooster. Det er så vildt. I de 10 Wipeout-programmer, der har vi jo også haft danske vindere. Hele 3 af slagsen er det blevet til, og hvem husker ikke vores personlige festabe, nemlig Thor? Ja, så vil jeg også lige sige, at vi havde dejlige damer. Vi havde Mille, vi havde Line, de var skønne. Jeg kunne lide dem, det var nogle dejlige damer. Gode kællinger, kan man kalde dem det? Det tror jeg godt. Man kunne godt tænke med dem, man kunne svinde dem til. Man kunne vaske dem, det kunne jeg godt lide. Jeg hedder Mille, og jeg tjener på en færge. Jeg er vant til vand og søgang, og derfor vinder jeg Wipeout. Her er det altså Mille, den charmerende færgetjener, der kæmper sig igennem kvalifikationsrunden. Du fik nogle tæsk her på boksevæggen. Ja. Jeg har det ikke særlig godt med sådan en karusel der, men jeg må gøre det bedste, jeg kan. På Milles vej til finalen, der var hun selvfølgelig også igennem kvalmekarusellen. Så lyder lille Peter Edderkop på en overskue af helvedes. Og det går altså pænt hurtigt her. Mille, hun er vant til det søgang, men det er måske lige lovligt meget det gode. Du tager den. Okay, damerne først, jeg kommer. Nej, nej, der er mere damer over dig end mig. Ja. Og så kæmper Mille sig foran alt og alle i mål, og vinder runden. Hun er direkte i finalen. Yes! Yes, sådan der, Mille! Sådan der. På vej op ad trapperne, der er vores færgelady, Mille. Jeg er da lidt nervøs, men efter alt det, jeg har været igennem, så må jeg sige, at nervøsiteten er forsvundet lidt. Men jeg håber selvfølgelig på det bedste. Og der var altså ikke mange, der havde levnet i nogen som helst chance. Hun var op imod 2 mænd i Wipeout-zonen. Kom så, Mille! Ja, bare ind på panden. Sådan der. Og der ligger hun. Ja, siger hun. Hun ligner seriøst en, der ikke aner, hvad hun laver. Det ville jeg da heller ikke gøre, hvis jeg var på sådan en spinner. Sådan der! 6 minutter, hun har nu. 42 sekunder. Kom nu, Mille! Ikke nogen fejl herfra, Mille. Ja, ja, det er den første. Det ser godt ud. Tænk på cowboy toast. Sådan der, ja. Sådan der, og så er det altså bare op og trykke. Yeah! Kom op. Sådan der, ja! 6-27, vi har, roll, vi har en dansk vinder. Tænker man det? Ja! Hvordan føles det? Og var det fedt! Ja, og du har 50.000 kroner rigere nu. Ja! Endnu hurtigere var altså vores undertøjssælger Line. Du lever jo af at sælge undertøj i Aarhus, og nogen kunne måske forestille sig, at så er du nok en stille og en rolig og en artig pige. Når jeg kommer ud på den der bane, så er jeg ikke. Så skal den bare have max gas. Og prøv at se der, hvordan hun klarer det her. Hun når til 3., 4. og 5. Hun går hele vejen over. Og det er altså måden at gøre det på. Og smuk stil, der bliver hoppet i alle steder herpå. Ui! Line må en tur i vandet. Det er bare så hårdt, vi bliver bare så forpustet af det. Det er helt vildt. Og så får Line altså en ordentlig tur i karusellen. Og det kan hun godt lide. Og så drøner hun direkte videre til finalen. Så jeg har 1 minut herfra. Det er 1 minut til at klare det. 1 minut. Det kan faktisk godt lade sig gøre, Martin. Til. Ja, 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 ja. Sådan der! Sådan der, det er jo fantastisk! Det er 4 minutter og 48 sekunder, hun skal klare den under. Og det kan hun gøre. Det kan hun gøre med et godt hop og et tryk på klokken. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, sådan der! Yeah. Sådan der! Hvor er det fantastisk! Det er for sindssygt, det der! Wow! Jeg gør det ikke, Anna! Med den hurtigste dansker af dem alle sammen. Thor, nu betegner du dig selv som Lollands festabe nummer uno. Party! Go, Kajoli! Jeg er ikke bange for at bruge fejl tricks her. Ej, han viste ren nazi-udstråling der på der. Tober, han, den sweeper der. Han vandt sweeperen. Ja! Og det var han godt lige. Ja! Ja, man! Sådan der! Everybody! Ja.
To homoer har fuld smadret. Rock your body. Det er Danmarks nye boyband, der står der. Ja, woohoo, fest. Thor, hvordan tror du, din chance er for at vinde her i aften? Omkring de 100%. Så er det hen på spinneren. Kom nu, Thor. Thor. Kom så, Thor. Den tid, jeg skal slå, den hedder 5-0-2. Kom så, Thor. Ui, det er fantastisk, den her. Det er helt utroligt overblik, han udviser her. Hold da kæft, mand. Den er jettegod. Han er så god til at lige komme ned og finde balancen og finde fokus, inden han tager næste forhindring. Og det tror jeg altså, han vinder en masse tid på. Nej, hvor ærgerligt det her. Kæft hårdt. Kom nu, Thor. Ved du hvad? Alle ryger af første gang. Det gør de. Så har man lige været. Og du må også gerne ryge af nu. Du må også, det gør ikke noget. Hans tid er god. Vi tror på mig. På den anden side. Thor, han står nu foran nogle trampoliner. Prøv at høre, det er rigtig muligt, at vi har en dansk vinder her. Tiden altså, den siger 4 minutter. Det kan ikke gå galt, det her. Han skal slå 5 minutter og 2 sekunder. Han har 1 minut. Jamen, kom det er nu, jo Thor. Fantastisk. Kom nu, Thor. Kom så, Thor. Skriv bare en historie. Kom nu, Thor. Du kan vinde 50. For klokken. Du kan vinde 50.000 kroner. Vi har en dansk vinder. Sådan der. Og som vi kan høre på Thor, så er han også glad. Godt, Thor. Fantastisk. Fænomenalt, det der, Thor. Det er super duper dansk vinder af Wipeout. Tillykke herfra. Respekt. Ja! Fuck, hvor er det vigtigt, mand! Ja! Thor, tillykke med førstepladsen. Tak skal du have. Fuck, hvor er det godt, mand. Hvordan føles det? Sindssygt godt. Helt vildt. Om lidt så skal vi genopleve nogle af de kendte, der har givet den max gas her på Wipeout-banen. Ja, og så skal vi også lige gense nogle af de nogle af de bummer der, som vi har lavet herfra oppe i boksen. Alt sammen lige med. Velkommen tilbage til Wipeout Special, hvor vi nu skal ud på et par svimlende snoreture med kvalmekarusellen, der jo i den grad levede op til sit navn. Rent faktisk var der jo enkelte af deltagerne, der for alvor oplevede, at de måske havde taget munden lidt for fuld. Det er rigtigt, Thomas, men jeg synes ikke, mange af vores deltagere har kunnet bruge deres mavefornemmelse til noget her på kvalmekarusellen. Til gengæld så har det været fantastisk at se 6 voksne mennesker blive spundet rundt i en karusel, hvorefter de løbede i øst og vest uden nogen form for plan om, hvad der skulle ske, som stive Brøndby-fans, der var på vej til kamp. Ja, og mange af dem har jo, ligesom Brøndby-fans, lige skulle ud og tale i den store telefon, inden de kunne komme videre. Ja. Så er kvalmekarusellen gået i gang. Hurtigere! Så er det bare derudad. Og det går altså stærkt, det der, skulle jeg så sige. Utrolig klam og ubehagelig og voldsom, også på samme tid. Det var simpelthen noget af det værste, jeg nogensinde har oplevet, tror jeg. Sige, da den begyndte at køre den anden vej, der vendte det sig virkelig. Og så stopper det, og så kører det så lige den anden vej igen. Oh my. Folk, de begynder at få det dårligt allerede nu. Så jeg har det ikke godt lige nu. Det er bare noget rigtig lort. Så er det bare afsted, Martina. Fuld gas. Det er bare øv. Som om hun har det helt vildt dårligt. Det er altså det, man kan kalde en ud-af-kroppen-oplevelse, det der. Ja, vi siger cut. Vi går videre. Selvom man er ung, smuk, slank, rig og berømt, kendt, ja, så kan man godt komme til at lave på bummerne. Det ved jeg da selv alt om. Men altså, inden at vi kommer til at afsløre mine og Uffes bummerne, så synes jeg lige, vi skal tage et lille kig på, hvordan det gik, da vores andre kendisser gav den max gas nede på Wipeout-banen. Det var jo mig, jeg snakkede om, da, med den slanke der. Kim Lyngvild, alias moddiktatoren i Ekstrabladet, alias fucking Superman. Jeg æder dem derude, de får ikke et ben til jorden. Alias modediktatoren, min bare as. Det der tøj, det er så kampkikset, så det kun hører hjemme i Andeby, når der er fastelavn, altså. Fantastisk! Hold kæft, det er jo fantastiske billeder af Kia her, for fuld smadret.
Sådan der. Og der har vi Kira, hvor hun er bedst, i et ordentligt mudderbad, hvor man kan se hendes røv. Sådan der. Startede min karriere i som mudderbryder. Så man kan sige, at det er sådan set, det er jeg på hjemmebane. Jeg taler, det kan man jo nærmest slet ikke med de billeder her. Der har vi Julia. Smuk. Er der noget bedre end at se Julia gå og rydde rundt i noget mudder? Jeg spørger bare. Og så er det altså ikke så fedt at have en kappe på. Det er fedtet ind i mudder. Jeg er ikke rigtig glad for situationen, kan du se der. Det er pisse ubehageligt. Ej, men nu tager han også kappen af. Jeg vil vælge, hvor min kappe er. Kom så, ja! Yeah! Problemet er, at nu står Kira med begge fødder i fedtfadet, for hun når aldrig videre. Åh, for søren, det er lige før han knalder hovedet ind i stolpen dernede. Lad os prøve at se.